Jeg kom til at give ham fingeren i stedet for at række fuck til jer, eller ikke give ham fingeren i stedet. Jeg skal have den blå, grønne bil. Hvor meget kan man få for den? Er der en i helikopter? Der er noget, der springer i luften! Fuck. Okay. Hvor fanden er bilen? Den er derovre. Jeg prøver bare at komme min... Ja, vi skal have to om at stjæle den, da man bliver nakket for hurtigt. Jeg prøver at komme min dejlige bil. Men det er ligesom om, at jeg har valgt at køre en helt mærkelig vej. Hvordan er punktdækket? For helvede! Kølling! Hvordan er punkteret dækkene punkteret på den? Bagdækkene er punkteret. Man kan slet ikke køre med den nærmest. Det er derfor, vi skal have en helikopter og bære den. Jeg tror, det er det smarteste. Wow. Okay. Er den oppe i bjergene, eller hvad fanden sker der? Jeg begynder at køre op imod bjergene nu, sådan. Jeg har fået fat i den igen. Og der er ingen andre efter mig, det er sgu meget godt. Jeg er sådan... Det var planlagt. Jeg skulle til at sige, at min bil går ud. Det var den lige kort, men den startede igen. Vi tager den offroad, det er lige meget fuldstændig gyldig. Jeg kommer over til dig, tror jeg. Jeg ved ikke. Jeg tror, jeg er ret langt væk. Sindssygt mærkelig vej, jeg har taget. Hvorfor er jeg helt heroppe i bjergene, Erik? Hvad laver jeg heroppe? Det er ikke et sted for min bil at være, Erik. Min bil er alt for sej til sådan noget her. Hvor kæft, mand. Jeg kommer aldrig. Det er lidt som om, jeg har valgt at køre den. Hvor fanden er jeg på vej hen, Erik? Okay, jeg er kommet ned fra bjerget nu. Okay. Ja, det var også planlagt. Erik, jeg kommer over på din vej. Vi er pænt på mig. Jeg kommer. Der er en på vej mod dig. På højre side er der, tror jeg. Ja, der er nogle stykker. Nej, okay, jeg prøver at se, om jeg kan komme og gøre dig, jeg kan gøre ting. Når du kommer dernede fra? Ja. Jeg kommer, Erik. Der kommer en lige ud fra dig. Skyd ham, Erik. Skyd ham. Helikopter. Eller et eller andet. Hvad satan? Din nære. Hvor blev han af? Døde han? Nej, han er bag mig. Nej, jeg kom til at prikke til politibilen. De er efter dig, Erik. Okay, ham der dyvlen. De vil have min krop alle sammen. Erik, hvad laver du nede på stranden? Han skubbede mig ned. Den satan, men jeg fik ham. Fik du ham? Altså, det. Vi burde virkelig anskaffe en helikopter eller en... af de der tow truck biler. Else. Ja. Vi skal skaffe noget af det. Men hvor fanden kommer får vi det? Jeg hjælper dig. Else, nej. Okay, det var ikke rigtigt. Kom så. Bak. Det er den eneste mulighed. Vi skal væk herfra, jeg er ikke en psykopat. Der kommer en psykopat. Vi skal til politi. Der kommer psykopater. Dø, jeg kan ikke finde ud af at ramme. Jeg fik ham. Jeg flækker idiot. God, nu kommer politiet. Erik, kør for helvede. Der kommer også en psykopat. Jeg kan ikke køre. Kør nu, Erik. Okay. For helvede. Politiet kan ikke se mig nu. Okay, men det kan den psykopat, der kommer her. På fuld speed. Jeg kan ikke komme videre. Erik, der kommer en psykopat. Fuck. Der kommer politiet. Kommer også. Else, vi er fucked. Politiet skyder på mig, Erik. Hvad har jeg gjort? Jeg skød kun en idiot. Jeg kører derudad. Jeg kommer med, Erik. Det er musik her. Det er bare totalt kampmusik. Erik! Skyd politiet! Min front går op nu også. Kælling! I er så klamme og ulækre alle sammen, strandmennesker. Vent lige. Kom på tid. Au. Erik, er det dig, der skyder politiet? Ja. Erik, kør, vi skal over og... Jeg kan ikke bevæge mig. Okay, det går ikke, Else. Så blev jeg bare gunket. What? Hvad nu? Jeg sagde bare, hallo, ind i mikrofonen, fordi jeg ville snakke med politibetjenten, og så kommer der bare tre andre, der er i nærheden af mig og siger, shut the fuck up! Bitch. Shut the fuck up, you bitch. Okay. Hallo? Er du min far? Hallo? Jeg ved ikke, om jeg er min far? Jeg ved ikke, om jeg er i ghetto, hallo. Nej, det er nok ikke. Jeg tror ikke rigtigt. Der er meget fredeligt her. Der er ikke rigtig nogen andre, der gider at tage bilen længere. Af en eller anden mærkelig grund. Skal det, fordi de ved, hvor fucking forholdet den er blevet? Ja.
Men vi er herlige, Else. Vi skal have den. Til vores. Er du okay? Det lyder som om du er ved at dø der. Satser du på port og en helikopter, ja, eller? Ja, det er nok det, jeg satser på, selvom jeg sådan set er på vej langt væk fra den. Men dernede. Jeg kan også prøve at finde en tingeling til at trække den. Politi, gå nu væk. Hvorfor måske jeg skulle få mig en anden bil der. Nej! Så hopper han bare ud og begår selvmord, den psykopat. Må jeg bruge din bil, den her? Jeg skal bruge den til ting. Ud! For helvede. Hvidovre, siger jeg. Hvidovre? Lejerbål. Du er fandme. Åh, oh, fuck. Okay. Nej. Hvad nu? Jeg kunne stå op på bålet. Shit! Hvad fanden, så skulle du... Nå! Du må slås! Jeg har ikke tid til at slås. Jeg skal hente en helikopter til Erik. Det begynder at blive ret kedeligt at stå her. Jeg skynder mig, jeg er snart ved lufthavnen. Jeg skal smutte med ud, fordi der er nok alligevel ikke nogen, der vil have. Nej, jeg er ved lufthavnen om lidt, og så kommer jeg flyvende. Vent, er du i byen? Jeg er nede på vej ned mod lufthavnen. Nå, den lufthavn, der er ikke noget, Else. Jo. Jeg snakker den ude på landet. Nej. Ude på landet? Nå, den lufthavn, nå, ja jo. Hvor der altid spawner fly og helikopter. Hvad vil du med snået? Der spawner den nogle gange, den der kan løfte biler. Jamen, det gør den da også her. Gør den det? Ja. Det er fundet. Men det kan være, det kun var i PlayStation 3. Høh! Åh, det gik pisse godt. Det gik jo som planlagt. Hvad fanden sker der? Nå, jeg kom ind. Det gik som planlagt, bare roligt. Yes. Ja. Det er... For at tage den pølse. Ja, jeg kommer nu, Erik. Bare vent på mig for helvede. Det bliver frækt. En rigtig helikopter. Ja. Det har jeg, Erik. Nu skal jeg bare lige op til dig. Sådan. Ja. Det bliver kinky det her, Erik. Det kan jeg godt fortælle dig. Hold kæft, Lester. Kan man jeg sidder i den mens man... Ja. Er det sådan en, at du har tænkt dig? Hvad for en? Helikopteren. Kan den løfte bilen? Ja, det der? Kan den da. Ja. Fantastisk. Så løft mig op, Else. Du skal komme ind under mig. Jeg skal bare lige sørge for ikke at fuck det her op. Jeg vil næsten ikke løfte så den her bil. Jamen, så må den kan jeg ikke rigtig køre, Else. Ikke på stranden. Du kender. Else, kan du har du styr på det her? Nej, Justin er meget nervøs. Jeg er ikke bare rolig. Kom her. De der mennesker. What? Det er ikke dem, du skal fange, Else. Jo, det er ikke bare roligt. Jeg kommer over til dig nu her. Jeg skal bare lige stille og roligt. Ja. Det bliver interessant, det her. Stol på mig, Erik. Du ved, hvor god jeg er til sådan noget her. Ja. Fuck. Ja. Else, det går godt. Lidt fremad. Bak. Oh gud. Oh fuck. Du er tæt på nu. Næsten, Else, yes! Ja. Vi letter! Vi letter! Åh, vi nåede lige ind, der kom en anden. Fuck, det var heldigt, det der. God timing. Hvor skal vi hen, Erik? First person. Damn. Jeg flyver i en bil i first person mode. Erik, hvor skal vi hen? Sæt... Han flyver efter os ham der. Sæt et waypoint, Erik. Jeg har sat et waypoint. Vi skal hen til en modshop. Jeg tror ikke, jeg kan se dig, når du ikke sidder i bilen med mig. Eller i helikopteren. Okay. Lad os tage en modshop, der ligger ude for byen, Else. Vis mig vej. Erik. Ja, den er et godt stykke væk herfra, men den er ude for byen. Så kommer der ikke nogen at forstyrre os. De skyder efter os! Erik! De skyder efter os, Erik! Job ud! Og abandon the ship! Abandon the ship! Bilen fucking gik i stykker, så, og vi har vokset langt. Så havde idioten kraftedermame en fucking... Fuck det nederen. Han er og der, nu kører man ned. Satan. What? Nu får han jo slet ikke bilen. Else, helikopteren, den virkede sgu da stadig. Nej, den fucking... den... Skyder han stik, den satan, det slæber han ikke godt fra, det der.
Jo, du har den samme bil, jeg har. Ja. Har du opgraderet din? Ja, lidt. Jeg ved ikke, hvad det er gået på. Jeg tager den i first person hele vejen, ikke? Fordi så sej jeg. Oh, fuck. Åh, okay. Satan! Panayats! Fuck, hvad ramte jeg? Hvad skete der? Wow! Der på bagenden i luften. Du ramte mig. Ja. What? Hoppede lige bag dig. Okay, for så det sygt ud i first person. Hvordan er det, man styrer bilen i luften? Det forstår jeg ikke. Det forstår jeg heller ikke. Jeg lader det bare ske, ikke? Ja. Yeah. Oh shit, nu har jeg på fornemmelsen, at jeg rammer den. Okay, jeg flyver over den. Okay, det er sådan, man gør. Hvordan? Man bruger bare musetasterne. Jeg synes, det virkede. Musetasterne? Ja. Hvad skal det betyde? Oh shit. Nej, det er ikke piltasterne. Musetasterne, yes. Musetasterne? Det er det samme, Erik. Det er bare, du ved. Hva? Hvad satan? Ja. Fuck dig, Erik! Fuck dig! Så er det godt, min bil er hurtigere end din. Ja, en hel del hurtigere. Oh shit. Fuck. Ah! No! Vent, hvor mange laps er der? Et, tror jeg. Nej. Holy shit. Shit, det er så sygt ud. Fuck, jeg er slet ikke klar på det der. Jeg tænkte bare, nok, så læner jeg mig bare tilbage i stolen. Og så kom der bare nogle forændringer. Oh god. Shit. For helvede. Okay, hvor så den sygt ud. Det er sgu da ikke piltasterne, man bruger, Else. Nå, det virker da for mig lidt kort. Nå. Men det er piltasterne, man bruger til telefonen. Damn, what the fuck. Nå nej, jeg mener WASD. Ja, min forklaring er måske lidt handicappet, men... Først er det musetasterne, som ikke giver nogen mening. Bare brug musetasterne. Hvad sagde den? Hvad er det for noget? Yeah. Aldrig hørt om det. Ja, ikke. Det er sådan noget, man, det er sådan noget, man bare har. Hvad sagde den da? Men hvordan kan du have en bil, der er præcis den samme som min, men min den er... Jeg har ikke opgraderet andet end accelerationen på den. Oh shit. Ja, men det var nok også det, der gør forskellen. Ja, det kan være. Jeg er sgu ikke en skid, når jeg prøver at gøre det. Så kigger lige tilbage, så hurtigt og bare rulle. Nej, men det virker også kun, da jeg fløj lige ud. Det virker også kun, da jeg fløj lige ud. Og jeg synes, fløj lidt skævt og skulle rette den op. Det virker aldrig, når jeg fucker helt op. Behøver jeg virkelig det der bump der? Det tror jeg ikke. Hvad er det, vi laver her egentlig? Hvad for noget? Hvad er det her for en mission? Det er bare et race. Nå. Et brugerledet race. Oh, fuck. Shit. Og ret brugerledet race. Oh shit. Damn. Det ser sygt ud. Det skal jeg se, det der. Du sprang i luften. Ja. Oh, vent. Hvordan fanden? Oh, kinky. Yeah! Jeg nåede lige at kigge tilbage, jeg så dig springe i luften, inden jeg var ved at køre galt selv. Aldrig kigge tilbage. Hold øjnene på mig, når du kører bil. Nu er kraften ved at stoppe. Døde du igen? Ja, den sprang i luften nøjagtigt det samme sted. Okay, jeg koncentrerer mig ret meget om at køre first person. Det er sådan halvsvært. Hvor fanden er du nu henne, Erik? Du fortvinder. Jeg er der. Jeg er lige her. Du er helt derovre jo. Damn, nu kommer der en, der vil nakke mig. For helvede. Min bil går bare i stykker, ikke? Den skulle have været fin, så når vi skulle cruise sammen. Ja, min den er også ret smadret. Folk vil bare gerne fuck mig op. I den her verden er det bare, at kan tage ind præcis, når der bare gerne vil fuck mig op. Njævn. Kører forkert, det gør jeg. Eller vi tager den anden vej, så. Oh shit. Jelse, kom nu for at se til. Jeg kommer, Erik. Det tager bare lidt tid, fordi jeg ikke er en særlig god chauffør. Kom der. Og du er der næsten. Jeg er der næsten, Erik.
Og jeg kommer med leverpostej. Varm leverpostej. Jeg håber, du kan lide det. Er der en, der vil fuck dig op? Nej, ikke mere. Fucker du ham op? Ja, jeg skød efter ham, og så flygtede han. Yeah. Let's go. Oh shit, oh shit. Kom så, first go person mode. Ja, jeg gør. Fuck yeah. Oh shit, oh god, oh. Damn. Fuck. Okay, skal vi slås? Er det det? Så kommer vi fandme og så slås vi. Erik, det vil jeg synes om dig. Hva? Det var ikke mig. Så tager den indenom her, og så tager vi den her, og så tager vi den der. Helt forsigtigt. Det gik ikke så godt. Skrid nu din søndagsbillet for helvede, jeg skal forbi. Damn. Oh, Erik, du banker ind her, min. No, fuck dig. For dig jo. Gør du det for mig? Jeg kiggede bagud i first person mode. Og oh. Derfor kom jeg til at gøre op i røven. Af en eller anden grund, så tager min og gør det i first, eller i third person. Det er fordi, du ikke kan kigge ud af bagruden på den der, tror jeg. Jamen, det gør den nogle gange. Så mener jeg, det godt skal være, at du har ret. Du skal bare holde scenen jo, mens du er first person. Ja, ja, det er også det, jeg gør. Oh shit. Hvor skal vi hen, Erik? Ja. Der udlagde du lige mit dejlige streak. Ja, smukt. Jeg kunne ikke. Skal bare den her vej. Njown. Oh shit! No, pis! Hvad sker der helt? Jeg kom bare til at knalde ind i den bil lige foran dig. Fuck, vi skal langt over til Trevor. Ja, han bor jo derude. Trevor Enterprises. Ja. Yeah. Oh fuck. Fuck, hej Erik. Det er det, der sker, når jeg kigger for meget på din krop, Else. Ja, det er også en flot krop. Shit, man, den her bil, den er ikke klar på sådan noget her terræn. Shit. Den her håndterer det faktisk udmærket. Ja, det gør min ikke. Vi ses. Så, bare rolig. Det går nok. Oh, han bor jo lige her. Så, jeg er hjemme. Hallo. Det ligner virkelig min, han tårer helt væk. Han står bare, ja. Det gør han også. What the fuck. Så for satan, Else. Så jeg har også mødt Trevor. Nej, hvor fint. Hvorfor siger den den lyd? Hvad for en? Skøn dag. Jeg kan bare høre sådan en. Nej. Hvad så, Erik? Hvad er det for en mission, vi er på nu? Jeg fik ingen mission af en eller anden. Der var til salgskilt. Nå, no, få mig fri, Erik. Jeg kan ikke se jer andet end til salgskiltet. Der står for sale. For helvede. Hvad laver de der? De sidder derovre og ryger de junkier, Erik. Hvad for noget? Hvad satan? Hvad de laver? Kan I komme væk? Au, for satan! Hvorfor er det, jeg kan høre? Kan du ikke høre den? Nej. Det er pisse irriterende. Hvad snakker du om, Erik? Hvad er det? Hvad? Der var sådan irriterende. Fuck, det er irriterende. Nej, jeg kan ikke høre den irriterende. Lyd. Åh, her. For sat. Lad mig komme med. Okay. Nej, den lyder der fandme stadig. Jeg håber, det vil fikse det. Det var sådan en. Det er pisse irriterende. Hvor kommer det fra? Hvorfor jeg spat af den efterhånden? Hvorfor kan jeg ikke komme ind i din. Hvorfor må jeg ikke køre din bil? Sådan der. Jeg forestiller mig bare en anden overvægtig fed tysker, der sidder og skider ind i mikrofonen. Og generer dig grænseløst. Og jeg bliver totalt bukket her. Når man kommer væk her, så er der bare politi over det hele. Det er satan. Fuck.
Nej. No, no, no. Erik, no, no. Afri! Hvorfor, Else? Afri! Jeg ved det ikke, Erik. Jeg synes bare, det var frækt. Jeg er der nu. Oh. Hvad? Steal the coke? Shit, steal der er mange! Åh, oh, der er mange niggas! Hvorfor rykker du også ind? Jeg vidste ikke, vi skulle stjæle. Jeg troede, vi skulle over et sted og snakke med en eller anden galning. Nej. Åh, oh, der blev jeg bare nakken. Jeg vidste ikke, at vi skulle... i krig. Oh fuck. I fucker også mig op allerede. Hvis jeg vidste, det var sådan en krigsmission, vi skulle på, så havde jeg jo... ikke, så jeg købt armor. Årh, oh, så bliver jeg bare gunket igen. Hvorfor bliver jeg altid gunket? Jo, Else. Okay, jeg har nogle ret syge våben. Jeg har til gengæld kun... vi har kun en shotgun, Else. En oversædet shotgun. Du kan bare stå og snipe os, mens vi løber hen mod dig. Ja, til gengæld så vil jeg så også lige... så bliver jeg lige løbet ned af en af de andre. Hvad fuck er det for noget, I har der? Ja, næsten henne hos dig nu. Vi stormer dig. Ja, det kan jeg se. Har du ikke nøje på, vi er jo, alle sammen? Jo, men jeg kan ikke se jer. I løber bare rundt lige pludselig. Åh, oh, Else. Du bliver så knippet. Du bliver så fucking knippet. Okay, ja. det var så det. Det var skide sjovt. Det kan jeg godt se. Jeg er pisse fedt. Eller Else. Nu kan man høre dig. Og der er også en, der pruttede med mig. Okay, jeg skruede ned for det, fordi jeg ikke gider at høre på dem. Hvad er det? Dude, shut up! Hvad er det, du sagde? Dude, shut up! Med sådan en arme. Det vil jeg gerne høre. Bum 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 bum. No. Jeg blev mega respawnet. Fucking fuck. Og det er ham der på det andet hold, der er så skide god. Jeg er en æggeskal, Erik. Og jeg styler ind i exitet. Oh fuck. Jeg bare kører op ad væggen, det er et Spider-Mans motorcykel. Fuck. Det er meget jo. Jeg kommer op. Jeg har lidt væggen. Hvor er jeg? Nå. Tryk på den knap og lad os prøve igen. Ja. Smukt. Jeg er lige kommet. Hvad har jeg fået noget på? Et eller andet sted hen. Så har vi ligesom på en avocado. Nå, de kommer! Aaaaaah! Ja,
fest. Ja, men det er kun for os. Jeg har fået min bukser halvt på. Sådan der. Det her er vores morgen, Erik. Fik det, Erik. Så det er simpelthen en sjæle.